Thomas Mørk. Overalt på de sociale medier, der kan man se billeder som disse. Trænede kvinder med markerede mavemuskler og ikke særlig meget fedt på kroppen. Men en trænet kvindekrop behøver ikke nødvendigvis at se sådan ud. Måske bør den nærmere se sådan her ud. Billedserien her, den hedder Fit Without Abs og vil gøre op med forestillingerne om, hvad en trænet kvindekrop egentlig er. Godmorgen og velkommen til dig, Morten Svane. Du er manden bag det her projekt, og dit blogindlæg, som vi skal tale om nu, det er altså blevet delt hæftigt på de sociale medier de seneste dage, næsten 8.000 gange faktisk. Også godmorgen og velkommen til jer to, Nina og Mathilde. I er to af de 11 kvinder, der har stillet op på de her billeder, vi lige så. Morten, vi starter med dig. Hvorfor vil du ændre på idealet om den trænede kvinde? Jamen, fordi jeg er i kontakt, jeg har i kraft af min blog og så videre, jeg er i kontakt med rigtig mange kvinder og rigtig mange unge kvinder også. Og jeg kan se, at det her ideal omkring de meget skårede eller meget sådan, med en meget lav fedtprocent kan have en ret negativ indvirkning på deres forestillinger om, hvordan de bør se ud, og deres forestillinger om, hvad de skal kunne præstere og ikke skal kunne præstere. Og jeg har unge piger helt ned på 15-14, jeg ved, Nina også har det samme, som skriver og spørger, hvordan får jeg en lavere fedtprocent? Og det bør man ikke koncentrere sig om i en alder af 15 år, og siger, hvor mange kalorier skal jeg spise, og den slags. Du har den her blog, den handler om træning, om fitness, om sundhed. Hvor ser du de problemer? Altså, hvor ser du, at idealet for den trænede kvinde ser sådan ud, som vi så på nogle af de billeder i starten, med mavemuskler og stærke armmuskler? Og hvor finder man sådan nogle billeder henne? Det finder man overalt, der har med fitness at gøre. Specielt de seneste, lad os sige, 2 år, der er sundhed og fitness generelt virkelig boomet rigtig meget. Instagram er nok mediet, hvor du finder rigtig meget, der bliver delt, hvor specielt de piger, der går op i det her, deler rigtig meget om selv. Og så bare generelt, altså magasiner, YouTube-videoer, og stort set alle medier, der har med fitness at gøre, har det bevist et ensidigt billede af, hvordan en trænet kvindekrop ser ud. Den behøver nødvendigvis ikke at se sådan ud. Nina og Mathilde, I træner jo begge to ret så meget. Hvor meget træner I egentlig? 4-5 gange om ugen. Ja? Ja, 5-6 gange om ugen, tror jeg, det kommer på. Hvorfor har I sagt ja? I er jo nogle af de piger, der er med på det billede her med 11 kvinder, som også har en trænet krop, men som måske ser lidt anderledes ud end dem, man har set på de sociale medier eller i træningsbladet, fitnessbladet for den sags skyld. Hvorfor har I sagt ja til at være med, Nina? For mig er det vildt vigtigt at vise nuancerne bag det. Jeg har piger ned til 11 år, som skriver til mig, at de er rigtig kede af, at de ikke har sixpack. Og det synes jeg er rigtig ærgerligt, fordi man kan sagtens træne, fordi det er sjovt, og man godt kan lide at være stærk og sådan nogle ting, uden at have en fedtprocent på under 7. Hvad med dig, Mathilde? Hvad er din begrundelse for at sige ja til det her projekt? Jamen, jeg tænker også, at der er mange unge piger, som ikke kan leve op til det. Altså, de kan jo ikke relatere til de her billeder, og der vil jeg gerne være med til at vise, at det kan godt, motivationen for mig er, at det er sjovt, og jeg rigtig godt kan lide det. Og så ser jeg ud, som jeg gør, men jeg er stærk og sund og er glad for det. Så det vil jeg gerne være med til at vise. Morten, du har tidligere selv arbejdet med at markedsføre de her meget trænede kvinder med meget lidt fedt på kroppen. Hvorfor tror du, det ideal er så udbredt? Hvorfor er det ligesom målet, når vi skal på en eller anden måde måle os med nogen, der også træner ligesom os selv? Jeg arbejder stadigvæk med markedsføring af den art, men det er... det er ret tydeligt, at det fungerer. Det fungerer desværre, ligesom det gør i modebranchen, ligesom det gør generelt i andre brancher. Det her med at vise et ideal, som de fleste gerne vil stræbe efter. Når det kommer til en lav fedtprocent, er det sådan noget, der viser kontrol. Det giver landet sådan en social status, det her med, at du kan vise, at du har styr over din krop. Der er mange ting, vi ikke rigtig har styr over i vores hverdag, men det her med, at man kan vise, at man har kontrol over sin krop, sin kost, sin træning, det er noget, som tiltaler rigtig mange mennesker. Og øvrigt også har tiltalt mig selv rigtig meget. Jeg har bare bevæget mig i en anden retning. Men altså, det er noget, som det der med, at man har kontrol over sin krop, det er jo noget, man kan styre. Der er så mange andre ting, man kan styre, men sin krop kan man styre. Nu har du så lavet det her projekt, eller den her kampagne Fit Without Abs. Hvad er budskabet med den kampagne så? Budskabet er at få nuanceret ideen om, hvordan en trænet kvinde ser ud. Jeg kan prøve et lille tankeeksperiment. Hvis jeg siger en veltrænet kvinde, hvad tænker du så på? Tænker jeg sådan noget fitness, hvor de står der og smurt ind i sådan noget bruncreme, og man kan se alle muskler. Ja, sådan der. Og det tror jeg, det vil jeg gerne sætte penge på, at stort set alle derhjemme også gør. Og det synes jeg, og det gør jeg selv. Og det kommer jeg til at tænke over, synes det er egentlig lidt ærgerligt det her med, at vores forestillinger om en trænet kvinde altid skal være med sixpack. For det er jo ikke det at være fit, som det hedder Fit Without Abs. Fit henviser ikke til, at du har en lav fedtprocent. Det henviser til, at du har nogle fysiske egenskaber. Du er i form, ja. Præcis. Men vi tænker på, når vi siger, at den kvinde er i form, så tænker vi på, at hun har en lav fedtprocent. Så vi gerne nuancere det billede, uden at det betyder, at vi skal bodyshaming kvinder, der er tynde eller har en sixpack, fordi det er også en del af fitnessmødet. Det har det altid været, og det vil altid være.
Men vi skal også have et billede ind, hvor vi siger, okay, her er nogle kvinder, som er aktive og sunde og træner og har det godt med sig selv, men de har ikke sixpack, og det er helt okay. Altså, nogle af dem er jer. Ja. Nina og Mathilde, hvilke reaktioner har I fået på det her billede, I stillet op til? Jeg har kun fået en masse positive reaktioner af folk, der er blevet mega lettet, fordi at man ikke behøver at stræbe efter det, der er heroppe, men at man lige pludselig bare kan træne og ikke skal gøre noget, men bare være den, man nu er. Og det tror jeg, der er rigtig mange, der er lettet over. Jeg tror også, de sådan har manglet det, altså fordi vi er jo piger, som man ser nede i fitnesscentrene. Altså vi ser jo ikke meget anderledes ud. Og det er bare rart at se sådan nogle typer på billeder, i stedet for altid at se de her, som er sådan helt hakket og smurt ind. Og det er jo også, det er også rigtig sejt, det har jeg stor respekt for. Men jeg tror, der er rigtig mange piger, inklusive mig selv, som har savnet den her en anden vinkel på det. I træner jo forholdsvis meget, I 2, 4, 5 gange om ugen. Det er der jo også mange, der ikke gør, der ikke har tid til at træne så meget. Det er også okay, at de har en trænet krop, hvis de måske kun træner 1 gang om ugen, at deres krop så ser sådan ud derefter. Selvfølgelig er det. Og der er også, og der er også flere piger, der har været med i kampagnen. Der er nogen, der træner 2 gange om ugen. Og det er også helt fint. Det behøver ikke at være ekstremt på nogen måde. Jeg træner 20 minutter ad gangen, så det er ikke fordi, jeg bruger 8 timer i et træningscenter. Jeg har forsøgt at udvælge nogle piger, som der er nogle tidligere fitnesspiger, der har været med, som har stillet op og netop haft en sixpack. Og så er der nogen, som Nina og Mathilde, som man kan kalde mere almindelige motionister. Men så der ligesom er nogen, alle kan ligesom relatere lidt til en eller anden retning. I skal have tusind tak, fordi I kom alle sammen. God træning til jer to, og så vil jeg jo bare sige, at hvis man har lyst til at læse og vide lidt mere omkring det her projekt, den her kampagne, så kan man altså gå ind på Google, og så kan man lave en ganske almindelig Google-søgning, hvor man skriver #FitWithoutAbs. Så kan man læse meget mere om det. God søndag til jer sammen.